Tokkisina mittu ämmä tsikkusi suusok. Inger sävik taralu appet pääsit sörökpään. Akkumi kaamane kattok Inger sännaranni. Ädok talu mäkkäsit appulsit ussut ilänni. Sekoittuisin nämä tää on kaffillekin. Tämä mät upperin isset pingarut se kappo. Ni kessujuin isset ämmä kamuna ilukkuun. Kaagerumar petsit ussut ilänni tämäkkiin. Unissene kaamene ringe melittu arukku. Attu ringer sävi akkumi ämmäsi suso. Tokkisin on mittu ämmä tsikkusi suso. Inger sävik taralu appet pääsit sörökpään. Akkumi kaamä so kammet Inger sännaranni. La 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 Sinämätä ädukkäjut ussut. Kaangerumar petsit ussut ilänni tämäkku. Unissene kaamane ringe melittu arukku. God Anna, Johannes Bertelsen. Tak til Johannes Bertelsen for de meget flotte sange og kompositioner. Vi har nu kontakt igen til Sydgrønland. Vores kollega, hvad sker det i Rarotorsika? Vi er i et outhouse, og vores Jumut holder til. Måske, hvis I lige kunne skrue en lille smule ned for musikken. I kan se, at sådan ser det ud herinde. Og i aften har der lige været nogle resultater. Og kandidaten her har vi også lige hørt lidt om. Simon, ja, jeg kan høre jer. Ja, Simon, du har jo været stemmeslur i Rarotor på vegne af Siumut. Hvordan har du det? Det er selvfølgelig rigtig dejligt, og jeg er meget lykkelig. Og det er dejligt at se, at der er tiltro fra vælgerne, og jeg har fået de stemmer, det er jeg meget, meget ydmyg overfor og taknemmelig for. Og vi kan se, jeg har knoklet for at nå til, hvor vi er, og partiet har også været ude og arbejde hårdt. Og det er selvfølgelig dejligt at høre og se, at vi har koordineret det, og især i forhold til for eksempel mineralområdet og råstofområdet.
har været nogle muligheder her, som vi har øjnet, og som vi også har lyttet til nogle af borgerne, som har efterlyst flere arbejdspladser og udviklingsmuligheder. Jamen, der er lidt dårligt lyd, Simon. Det er meget vanskeligt at høre, hvad det er, der bliver sagt på grund af dårlige lydforbindelser, men det bliver spændende at se inden for de næste 4 år, hvordan det kommer til at afsmitte på jeres kommune og jeres regioner. For eksempel GME og Tanbreeze har vi jo hørt fra visse kilder, at de er lige ved at aflevere nogle VVM og andre vurderinger og analyser. Miljøvurderinger med mere analyser herunder. De skal jo altså selvfølgelig også bearbejdes og gennemlæses fra politikernes side. Og du bliver jo en af politikerne, der måske kommer til at sidde med det. Ja, selvfølgelig bliver det spændende at se, hvordan de forskellige analyser er udarbejdet. Og det er utroligt vigtigt, at der også bliver udbygget nogle råstofområdet her i Sydgrønland, og man kan vist ikke komme helt udenom, at det er lige ved at være oppe over og tid til, at vi skal til at have gang i aktiviteterne inden for råstofområdet og Siumut, og selvfølgelig også i forhold til, kan vi jo også sige, at vi bliver nødt til at koordinere det og selvfølgelig se, hvem det er, der kommer ind som kandidater på vegne af Siumut i Inatsisartut, men jeg håber da selvfølgelig på, at det kan være et samlingspunkt, og jeg håber også på, at selvfølgelig, at råstofområdet kan aktiveres, og det er ingen tvivl om, at erhvervsudviklingen først kan begynde stort her og igen påbegyndes, hvis det her område kommer i gang, og arbejdsledigheden måske kan mindskes og minimeres via det her erhverv. Ja, og vi siger tak til Sigga, vores kollega, og Simon Simonsen, og vi skal nu downtown i Nuuk. Nuno Esposetsen, hvor er du henne nu? Ja, jeg er i Manhattan. Der har været stor dansemik. Doris og en af de andre kandidater har også været ude og danse. Folk er rigtig, rigtig glade og opstemt. Humør, og Doris Jakobsen Jensen, hvordan har du det? Jeg er meget, meget spændt, og vi er så glade, at vi kan næsten ikke komme fra dansegulvet. Vi er glade. Hvordan ser tallene ud? Ja, jeg kan se, at der er cirka 500 stemmers forskel, men nu går Sisimiut, det afventer vi stadigvæk, så det bliver meget spændende at se, hvordan tallene kommer til at se ud. Regner du med, at I kommer til at styre? Ja, selvfølgelig har vi forhåbninger om, at vi kommer til at sidde i spidsen igen. Klokken er nu blevet, som den er blevet. Hvad gør I så nu? Musikken er stoppet, og alkoholudskænkningen er nu stoppet. Nu her klokken 00. Midnat. Men hvordan har det været for dig at opleve det her? Jamen, det har været en stor, stor oplevelse, også en udvikling i det politiske liv. Det har været en kæmpe udvikling, og vi har oplevet, at vi har gjort en stor forskel, og vi har opnået store ting i det politiske område. Doris, hvad er forskellen mellem nu og ved sidste valg? Altså, der er ikke så store ændringer, altså hvis vi lige ser på, at KNR kun har udsendt på grønlandsk. Men altså, valgkampagnen har været, kampagnens forskel fra tidligere har været, at der har været mange nye partier, og der har været rigtig mange nye ansigter. Regner du selv med at komme ind igen i Inatsisartut? Ja, det regner jeg med. Held og lykke, ja, tak. Vi har nu snakket med Doris, og vi går tilbage til studiet. KNR, værsgo. Ja, ja. Ja. Men er sådan at det var flere sagt, Arkalo Brandt Johansen fra Asiat. Vi skal til at have en forbindelse til ham. Hvor langt er I nået? Ja, man er nødt til at sige her, at vi her i Asiat har været nødt til at fintælle. Og alt er blevet optalt, så man har været nødt til at tælle op igen. Og man efterlyser nu det, man mangler. Hvad er det, der er sket? Jeg ved det ikke. Det er svært at sige. Selvfølgelig vil resultatet her til aften har det jo været udmeldt, at det var 1733, der har været inde at stemme, men her ved
optællingen og fintællingen så i forhold til de forskellige afgivende stemmer, så har vi jo selvfølgelig optalt dem, og herunder i forhold til, hvor mange der har afgivet stemmer, og så inde i det her lokale, hvor man har optalt stemmeafgivning, så der har været én uoverensstemmelse, én stemmes uoverensstemmelse, og derfor har vi været nødsaget til at tælle op igen. Så hvad kan vi så regne med? Hvad regner I med? Er det en time mere, vi skal vente? Eller? Ja, det er svært at sige. Lige her nu er det svært at sige. Og så, men altså her og nu, så er der herinde i kommunen og kommunens ansatte og afdelingen jo været i gang med en fintælling, og nu er de igen for anden gang i gang med at fintælle igen, og det ser ud som om, at de er ved at være færdige, og det ser ud som om, de er færdige med at fintælle igen, og valglederen samarbejder med sine kolleger, og de skal til at vurdere, hvordan og hvorledes det her skal afgøres og opgøres. Altså, hvordan har det været med at skulle tælle op igen? Altså, det har været fint med en optælling og en fintælling. Altså, selvfølgelig, hvis der mangler en enkelt stemme, så kan man jo sige, at der måske er nogle gissninger om, hvor den ene afgivende stemme er, men måske man bare har glemt den ene under opgørelsen, eller hvad der er sket, men altså det, at man så begyndte at fintælle, at der så ikke skete nogen yderligere ændringer i antallet, så har der været nødt til at være en fintælling igen. Så jeg er ikke i tvivl om, at vi får nyheder igen, når vi får nogle tal igen, når optællingen på ny har været gennemgået, og så går vi videre til en kollega. Hvor er du henne? Vi er i Café Dorofik. Og her skal vi snakke med, her er han, Lori. Hej, og Lori Sigurdsen. Jeg står sammen med Lori Sigurdsen. Lori, i forhold til de resultater indtil videre, hvordan ser det ud? Hvis vi skal tænke på, at analyserne allerede har vist, at vi har været det nye kids on the block. Vi har været nye, og vi er startet fra bunden af, og vi har skulle arbejde med et valgprogram, samtidig med, at vi skulle i gang med en valgkampagne, så det har været en overraskelse. Vi er meget, meget fortrøstningsfulde, og vi vil meget gerne være med til at forbedre samfundet og befolkningen, og derfor også en helt national ansigt udadtil, også til udenrigspolitiske anlæggende, så har vi nogle kræfter, som vi gerne vil byde ind på, så vi er fortrøstningsfulde. Så efter marts blev jeres parti jo stiftet. Hvordan er det at være dig? Er det første gang, du stiller op, jo? Jamen, i stedet for at fokusere på fodboldkampe og Netflix, så er det altså meget, meget spændende. Det skal man lige vende sig til at være på hver dag, og man føler det lidt som om, man er i en fodboldbane, og man har brug for nogen, der kan vejlede en, men det er dejligt at samarbejde med nogen, der kan guide en. Ja, det er dejligt. Ja, det er især formanden og næstformanden er virkelig dejlige mennesker. Ja, vi har haft rigtig meget opbakning fra langs kysten. Og ikke kun fra enkelte byer, men fra hele kysten har vi fået nogle underskrivelser. Så I er lige nystiftet parti, og nu har I været under en valgkampagne. Hvordan har I følt det under valgkampagnen? Vi har gentagne gange igen og igen, uden at ændre på vores valgprogram og fortalt nogle vigtige punkter, som vi brænder for, og vores tone har ikke ændret sig, og vi har været modige, så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det kommer vi aldrig til at ændre på. Hvordan vil resten af aftenen forløbe så? Jamen, vi er så glade, og det er spændende, og vi er også rigtig, rigtig glade, når vi ser resultaterne. Som I kan se, vi er ikke så mange her, men vi er glade, og vi er fortrøstningsfulde, og vi ved, at
især fra Nuuk, at vi har stor tilslutning, men det er ikke kun fra Nuuk, også fra langs kysten. Vi havde faktisk ikke regnet med, at vi slet ikke ville have nogen tilslutning i den grad fra bygderne, men vi kan også se, at vi altså også har fået et par stemmer fra de små bygder. Ja, at det sydt har også nogle helt nye kandidater, og samarbejdspartiet er jo helt nyttigt fra bunden af. Hvordan synes I, det er gået, Sten? Jeg synes, at det Lori har været inde at sige, der har været nogle sandheder her, fordi at det er på baggrund af data af beviste videnskabelige data her, at debatten måske har så kørt, især i, måske også i de store byer. Men altså, man kan også godt se, at det har smittet ad på resten af kysten, og de er, at der er vundet gehør. Og det her samarbejde med Danmark, at den skal bibeholdes, at man er begyndt at kunne slutte bedre også langs kysten, og at man har en liberal tankegang, og hver enkelt individ har ansvaret for sit eget liv, og det er også nogle af de ting, som demokraterne jo også kører på. Det, de har jo så også fået tilslutning, stor tilslutning, så vi kan jo se, at der har været et par håndfuld nye partier og nogle kernepersoner, der her taler om. Der har jo været tre. Hvad så med de andre? Jamen, for eksempel i Ili Mafik, så så jeg en, der ikke var så meget fremme, men her til allersidst her i GU, ved den sidste debat, så var der den ene der, som også var ude ved Ili Mafik, som jeg har bidt mærke i, og det er formanden, næste formanden, og det er herunder også Lauri Sigurdsson, men også i partivideo-valgkampagnen der, eller valgvideoen der, så var han også fremme. Nu her i fredags, da vi sad og diskuterede og debatterede valget og havde nogle analyser, så havde I jo bemærket Lauri. Hvordan er det lige, at det er? Jamen altså, han er rigtig, rigtig god til en rolig facon og forklare nogle ting, og han er god til at forklare nogle forskellige scenarier, og der kan man mærke, at han virkelig har forberedt sig, og jeg har også bemærket, at det i forhold til Samarbejdspartiets formand, i forhold til partilederne, så startede han også på grønlandsk. Og de bliver ved med at gentage, at der skal være plads til alle, også selvom vi er dansksproget. Så rigsfællesskabet 2.0, den bliver gentaget igen og igen. Det er nogle af de ting, jeg har bidt mærke i. Ja, der er to nye partier også herunder, blandt andet Nunatarritunnai og Samarbejdspartiet. Hvis vi skal sammenligne de to, hvem er mest fremme i forhold til de tal, vi kan se indtil videre? Marta? Samarbejdspartiet er jo mere fremme end og står mere spidsen i forhold til Nunatarritunnai. Hvad må der er her? Er det fordi, de ligner for meget hinanden, eller hvad? Jamen, Samarbejdspartiet, altså, som det ud over det, der er blevet bemærket indtil videre, så er nogle af ting, jeg har bemærket, at de fra alle andre partier også har nogle andre overbevisninger, som de er de eneste, som de står inde med, og det er de altså også meget modige at stå fast ved og gentage. Og det er altså særegent. Og de stiller sig helt specielt i som en enhed i forhold til andre partier, og så på den måde har man også bemærket, at de har en mulighed for også at få et mandat ind i tinget. I Nuuk har vi altså de tal, der står her. I Nunatarritunnai har fået flest, demokraterne nummer 2, Siumut det tredje største parti, og Naleraq som det fjerde. Ud fra de tal, vi kan se, så er demokraterne de, der er gået mest frem. Hvad er det, I har bemærket her? Ud fra de tal, vi kan se nu. Ja, vi har bemærket, at Nunatarritunnai er gået en del tilbage. Siumut er også gået tilbage.
Samarbejdspartiet er som ikke er særlig overraskende også fået tilslutning her at det slut, men også partiet Nalra har her jo også været med til at ændre hele tankegangen og hele stemningen, og det har måske været kernen i at man har bidt mærke i den, og at det slut er gået lidt tilbage. Og her kan vi se, hvilke enkeltkandidater har fået flest stemmer. Så også vi har fået 1416 stemmer. Niels Thomsen, 1141 som nummer 2. Og som den tredje, Kim Kielsen, 705 stemmer. Og som den fjerde, Hans Enoksen, har fået 623 stemmer fra partiet Al-Raq i Nuuk. I forhold til analysen, HS-analysen og resultaterne her, kan vi se, de to ting hænger sammen på en eller anden måde? Er de overens med hinanden? Ja, det kan man godt sige. Vi har jo ikke set det hele billede, men altså, så vidt vi kan se, så er der altså også rigtig mange vælgere her i nu, som har en stor betydning. Og indimellem kommer tallene jo til allersidst, så indimellem så kan man også køre hele aftenen og se nogle tendenser, og så kommer tallene fra nu, og så ændrer hele billedet sig. Så her, hvor nu kommer frem tidligt på aftenen, det er dejligt i forhold til tidligere. Ja, det er dejligt. Ja, men altså, det kan være rigtig udfordrende, at vi ikke kan få resten af tallene fra langs kysten, men altså, det kan vi ikke vise her nu, men altså, nu kan vi jo vise de tal fra Nuuk, og hvis vi kommer ind på de andre byer, kommer der til at være store ændringer der i forhold til tidligere? Jeg ved ikke, om der skal være store ændringer, der kommer store ændringer, eller om billedet kommer til at vise med store skift, men altså, man kan jo sige, at de tal, der kommer fra langs kysten, de er altså lidt anderledes. Der er nogle ændringer her. De lidt større byer, hvordan de kommer til at se ud, jamen altså, det bliver også lidt spændende. Hvem der egentlig kommer til at sætte sig i spidsen, det er altså ikke helt tydeligt endnu. Altså, Simon Døgnø er drætigit, og den kamp, der er, det kan godt ske, at det er Asiat, der kommer til at være afgørende her, når tallene bliver vist, og resultaterne kommer frem. Og nu til Linnea Dratigits valgsted, Anne-Marie. Hvad sker der? Ja. For et øjeblik siden, da tallene blev vist fra Nuuk, så var der mange, der råbte hurra. Man kan mærke, at der er rigtig mange, der følger med, og som vi kan høre, så har der været mange tilråb. Så det er svært at høre, hvad der sker fra studiet. Og som vi kan se, så er Sara Olsvi stadig ikke dukket op, og hun har jo fået flest stemmer i Nuuk, og det har tallene vist, og Inuit Ataqatigiit som næstformand for Inuit Ataqatigiit, Akraluak B.E.D. Jeg står her sammen med ham, Akraluak. Den person fra Inuit Ataqatigiit, der har fået flest stemmer, og nummer to, det er faktisk dig fra på vegne af Inuit Ataqatigiit i hvert fald. Det er dejligt, det er skønt at se, og det her, vi har afventet de her tal, men vi kan jo se, at vi fra den regeringsledelse, vi har haft udvist, det står meget stærkt, og der er stor tilslutning stadigvæk, og vi er utroligt taknemmelige, og vi er utroligt glade for at se resultatet. I Nuuk er Inuit Ataqatigiit jo været stemmeslure, og vi ved jo, at de har slået på trommer for, at man skal arbejde for rigtig mange områder. Er det det, der har vist det her resultat? Jamen, jeg vil sige, at de budskaber, vi har udmeldt og været ude med og fremme med, de har altså smittet af over alt langs kysten, men vi er utrolig glade hos Inuit Ataqatigiit, at vi har haft en indflydelse i regeringen og den koalition, der har været, og vi har
igen fået påvist, at vi har vores bagland med os, med på vores side. Ja, og der er blevet sagt, at vi afventer Asia, der er optællingen. Ja, vi venter spændt, og vi håber selvfølgelig på de bedste resultater, og vi håber selvfølgelig også, at den koalition, der nu kommer til at sidde, og de, der kommer til at sidde i spidsen, bliver samlingspunkter. Og jeg håber selvfølgelig, og det er også vundet gehør, og jeg håber selvfølgelig også på, at Inuit Ataqatigiits fremtidige politiske målsætning også bliver opnået, og at vi kan opnå et godt samarbejde. Ja, vi kommer til at følge lidt med her. Hvordan kommer aftenen til at forløbe sig resten af aftenen? Jamen, aftenen forløber sig uden, at vi kan gætte os frem til, men vi kan se nogle indikationer. Vi kan se, at Inuit Ataqatigiit har haft og udmeldte, at de er klar til at stå i en regering og i en ledelse igen, hvis de får mandat til det. Ved sidste valg, så blev Siumut jo de fleste stemmer, og I dannede koalition med den senere hen. Men hvis Siumut kommer til at stå med forhandlingerne og stå i spidsen, vil I så stadigvæk overveje samarbejde? Jamen, altså, vi står med åbne arme over for alle sider, og alle, der har udmeldt, at vi skal bruge vores kræfter på, at vi skal være et samlingspunkt, og vi skal være med til at samle alle, så det er vi selvfølgelig meget klar til. Tak til Araluar Ege. Ja. Endnu er der ret til givet. Vi bliver stadigvæk hos disse, men da Sika er i Inuit Ataqatigiits valgsted. Hvad sker der hos jer? Ja, som I kan se, så er vi i den gamle politistation. Inuit Ataqatigiit samles her i aften, og kandidaterne på vegne af Inuit Ataqatigiit, og den yngste kandidat, er Lars-Erik Jensen. Jeg står sammen med ham her. Ja, vi skal lige spørge lidt ind til, hvordan det går. Lars-Erik Jeremiasen Kielsen, er det sådan, det er? Hej, vælger. Jeg kan først høre jer nu til jeres info. Lars, hvordan føler du det? Har du selv været en god kandidat på vegne af Inuit Ataqatigiit? Jamen, i det store billede, ja. Så føler jeg, at jeg har gjort det godt. Men til næste valgkampagne, så vil jeg selvfølgelig kæmpe endnu yderligere. Og det er en dejlig oplevelse. Jo, Inuit Ataqatigiit har fået stor tilslutning, også i Narsaq, og Raluar siger, at samarbejdet og samarbejdsmuligheder, det er noget, I vil være klar til. Mener du også, at de andre partier, at nogle af de andre partier, kan Inuit Ataqatigiit også samarbejde med? Jamen, som Araluar sagde, så er vi Inuit Ataqatigiit. Vi skal alle stå samlet omkring de udsagn og udmeldinger, vi har haft. Det er det, vi er blevet enige om, og det er Inuit, der står sammen. Ja, du er den yngste i Sydgrønland. Hvordan har det været at være den yngste blandt kandidaterne på vegne af Inuit Ataqatigiit? Jamen, det er ikke kun i Sydgrønland, at jeg er den yngste kandidat. Det er hele Inuit Ataqatigiits kandidater, blandt alle kandidaterne, jeg er den yngste. Jeg kan sige, at jeg nu allerede har opnået nogle erfaringer, og at jeg nu også kan sige, at jeg har høstet en masse gode elementer, til, om jeg kan tage med til næste valgkampagne. Ja, du virker meget glad, så du er klar til at arbejde i mange år fremover. Ja, til det sidste vil jeg gerne arbejde med politik. Og jeg har altid set op til siden min barndom, og derfor har jeg set op til og set frem til også at arbejde inden for det politiske arbejde, og jeg vil meget gerne have en stor indflydelse. Tak, Lars Kielsen, for at vi lige kunne interviewe dig. Om mange år er der måske en anden, der kan interviewe dig. Ja, vi må se, hvordan det går.
Det er, hvad befolkningen beslutter, at vi skal være lydhøre overfor. Jamen, så og til Ole P.L. Petersen. Ja, nu er der ret til det sidste minut. Valgcenter. Ja, og her i valgcenteret er alle glade for de resultater, der lige er blevet påvist. Inuit Ratchet er meget spændte på. Og tolken, undskyld, at tolken kan heller ikke høre, hvad der bliver sagt. Der er dårlig lydforbindelse. Ja, som I kan høre, så er der en dårlig lydforbindelse fra Sisimut til og fra Sisimut, og vi kan ikke høre, hvad Ole siger. Malu Pedersen, som er hos Partinat Raks valgsted. Hvad sker der, Malu? Ja, vi er hos Partinat Rak, og jeg står sammen med Barnang og Tobiasen, du er den næste yngste i Partinat Rak, som er kandiderer til en af de sagt. Hvordan har du følt, at det har været? Det har været rigtig, rigtig dejligt, og det har været meget oplevelsesrigt, og vi står rigtig, rigtig tæt sammen her, og vi løfter hinanden, og vi holder der er rigtig god sammenhold. Det er dejligt at opleve, og det er også det, der gør, at det er overkommeligt, og det er også mange erfaringer, jeg har gjort mig. Hvordan har de 6 uger været? Hvordan har du forberedt dig? Jamen, jeg har tidligere forberedt mig for 2 år siden, hvor vi var med til at stifte Partiet Nalaraks ungdomsafdeling sammen med mig og min ven. Og der har vi allerede dengang været meget aktive og komme med input og hvilke områder, der skal fokusere på. Så på baggrund af de erfaringer, så står jeg frem. Og det er de 6 ugers forberedelse har selvfølgelig også været dejligt. I må have haft travlt. Ja, vi havde rigtig, rigtig travlt. Så må I også være lidt trætte nu. Ja, vi kan snart sove. Hvordan vil du bruge resten af aftenen? Jamen, vi bliver her, og vi vil være aktive deltagere i al den her glæde gemyt, vi er i. Tak. Ja, vi vender tilbage her til studiet fra Partina Lerac. For eksempel var der en journalist som Stina, som sad og snakkede med en dansk journalist fra Danmark. Altså, Danmark har haft en del fokus på den grønlandske valg. Har I bemærket det? Hvor stor har fokusen været? Ja, der har været rigtig stor fokus. Forskellige aviser har været fremme med artikler og nyheder. TV2, DR1, og her til morgen var DR Ultra også en udsendelse for børn omkring den grønlandske Inatsisartut valg og forklaret om den grønlandske valg. Altså de ting, som bliver lagt frem der i medierne, så har det stort set mest været fra de danske medier, at man har fokuseret på, hvornår selvstændigheden kommer til at oprinde, og identitet har jeg bemærket, at der også har været stor fokus på. Seksuel misbrug af børn og alkoholmisbrug er nogle af de ting, der også bliver taget op. Altså selvstændigheden har jo også været en af de ting, der måske har været centralt, og derfor også har været stor fokus på det, og opmærksomhed, og måske baggrunden for opmærksomheden. Ja, altså, vi ved jo godt, at de danske medier har en måde at videreformidle nogle nyheder omkring og informationer om Grønland, og der har været stor interesse i at have en mere nærgående, realistisk billede af, hvordan virkeligheden er. Det har man fokuseret i, og de store, tunge områder, som jo eksisterer, det kan vi jo ikke se bort fra, uanset hvem det er, der siger det om det, og måske begynder jeg også at få influenza nu, men altså, på den anden side, så mener jeg også, at det første gang, at
Danmark fylder så meget i valgkampagnen. Sammenligning med de danskerne, og når vi går hen og bliver selvstændige, hvad er det for nogle scenarier, der kommer til at opstå? Og det her med, at man fokuserer så meget på Danmark, så begynder Danmark jo også at fokusere rigtig meget på Grønland. Og jeg vil altså gerne sige, at der er rigtig, rigtig mange anliggender, der vedrører Danmark, der bliver taget op. Danmark i leve sig. Amma nu er tiden at du tager i forhold til de administrative områder og de ting, der bliver udført, så er der også en eller anden forlænget arm til Danmark, kan man sige. Men man kan også sige omvendt, at det er et industriland, der her taler om. Og så kommer vi og prøver at nå i samme højde og virkelig hiver efter og blive en af de bedste lande, som er vores storebror. Kan vi virkelig følge med? Jamen altså, man kan måske sige, at det er lidt anderledes. Altså, vores land er jo geografisk meget, meget stort, og befolkningssammensætningen er meget få i forhold til Danmark. Og udviklingen og hvordan vi prøver at følge med i udviklingen, det kan være meget anderledes et billede i forhold til et land, der er meget småt geografisk og har mange, mange mennesker. Og så i forhold til vælgerne og fra vælgernes side kan det være svært at se, hvad det er for nogle egne værdier, man prøver at nå frem til, og hvordan man får budskabet hen imod de, der bestemmer det hele. Og måske man kunne se på, at vi måske ikke gik så meget hen mod Danmark og begyndte at fokusere mere på de levevilkår og de trænge vilkår indimellem, der er gældende her til hverdag blandt befolkningen og i deres hverdag. Jamen altså det administrative område, som er et system, som er kopieret fra det danske administrative system, og hvis vi tænker på det og mange andre systemer, som vi også har kopieret, altså vi kunne selv beslutte os, hvordan vi vil udforme det. Og det er ligesom det her med, at i stedet for at pege på andre, at det er langt sværere at begynde at kigge på, hvordan vi selv vil udforme det. Altså hvis vi ville, så kan vi altså også selv være med til at komme med store ændringer, uden at spørge andre. Det har vi mulighed for. Jamen altså i forhold til det administrative system, så vil vi gerne ansætte en her i den her stilling, nomineret stilling. Måske kunne vi få en, hvis vi nu siger, at vi kunne få en fra Australien til at besætte og bestride den her stilling, så har de måske en anden uddannelse, og måske vil ledelsen af den her afdeling måske også blive anderledes, eller hvad? Jamen altså det selvbestemmelse er jo meget afgørende, også inden for de her forskellige afdelinger, og også inden for nogle arbejdsområder. Hvis det måske er en grønlandsk leder, så er der måske også nogle andre værdier, og så er der måske en i uddannet i Danmark, som er leder eller chef, og så er der måske også en anden måde at lede i en afdeling på. Altså det er ud fra de uddannelsesmæssige baggrunde, at man har en ledelsesform, og måske en anden en, hvis man er fra en anden uddannelsesområde. Og som Gubik siger, så er der altså også de forskellige profiler til at bestride de her stillinger, hvor man skal vælge, hvilken type man så vil ansætte. Det er nogle af de ting, der kan være meget skelsættende. Ja, Nunu. Vi har forbindelse med Nunu. Hun er nede i downtown. Hvad sker der, Nunu? Ja, på grund af serveringsloven, jamen så har man stoppet al udskænkning her, fjernsynet er slukket, og man har fået, folk har fået at vide her, nu er der lukket. Og jeg kan se, at der er lidt mennesker tilbage, men folk siver stille og roligt ud nu. Og på den måde så både Siumut og også demokraterne ramt af de nye lovgivninger.
Hvad mener I om det? Jamen, jeg synes selvfølgelig ikke, det er smart, fordi nu er vi altså blevet begrænset og også bliver nødt til at stoppe vores valgaften her midt i det hele. Kan I så følge med? Jamen selvfølgelig kan vi følge med på internettet, men altså selvfølgelig er det meget sjovere at være sammen. Og sidste valg, jamen der havde vi jo en stor sejr, som vi fejrede til langt ud på natten i Godthåbhallen. Men det er ikke tilfældet her. Her er vi næsten ikke flere mennesker tilbage, og det er jo lidt ærgerligt. Hvad vil I så? Jamen vi vil finde et sted, hvor vi kan følge tingene til ende. Og demokraterne, hvad vil I? Jamen vi vil også gå ud og lede efter et sted, hvor vi ligesom kan samles i løbet af natten her. Altså nu venter vi jo stadigvæk på de store byers resultater. Hvordan har I det? Jamen jeg synes, det er spændende. Det må jeg ærligt sige. Og der er kun 2,5% forskel. Og det siger jo noget om, at vi må ruste os til de forhandlinger, der skal i gang omkring et Naalakkersuisut. Så vi er spændt på landsresultatet. Demokraterne, I har jo haft en fremgang. Hvad mener I? Eller hvad synes I? Jamen, det er vi rigtig glade for. Fordi nu har vi altså overgået vores egne rekorder fra tidligere valg, så det er en kæmpe stor fremgang, som vi er utrolig glade for. Altså, Kim Kielsen har fra Siumut været på besøg hos demokraterne. Eller kan man sige, at Siumut og demokraterne bliver et nyt par, et politisk par, vi ser? Det ved jeg ikke rigtigt, om man kan sige. Det kommer jo an på, hvilke kandidater, hvem der får mandaterne i Inatsisartut. Og selvom I ikke ved, hvor I skal fortsætte herlighederne her, så må I have en fortsat god aften. Tak. Nu skal vi så lige prøve at få fat på dem i Sisimiut. Vi har stadigvæk problemer med at få hul igennem til Sisimiut. Nu har vi jo hørt, at Kim Kielsen har været budt op til dans hos demokraterne, og måske er det på plads at begynde at gætte sig til en eventuel koalition. Gubik, altså det bliver en... Det ser ikke ud til, at man kan komme udenom hverken Siumut eller Inuit Ataqatigiit, når der skal laves en Naalakkersuisut-koalition. Det er de to partier, hvis de skal samarbejde, altså Siumut og Inuit Ataqatigiit, så har de uden tvivl et solidt flertal. Men hvis ikke de kan finde sammen, så må de hver især de partier finde andre partier, de kan finde sammen med i forhold til at danne en koalition. Så det... Vi prøver lige at få fat i Sisimiut-folkene, Ole Petersen. Hvordan går det? Vi er hos Inuit Ataqatigiit valgcenter, og de har musikere, og der er kandidater til stede også. De tal, vi har set fra Sisimiut, har vi jo ikke set 100% endnu, så der er stor spænding omkring, hvordan Sisimiut-resultatet ser ud. Jeg står her sammen med Willy Olsvi Tita fra Inuit Ataqatigiit. Hvilke forhåbninger har I? Jamen, vi har gode forhåbninger. Og når vi ser på valgkampen som sådan, så mener vi sådan set, at vi har haft en rigtig god valgkamp. Og vores parole om, at vi er sammen med dig, mener vi har slået godt igennem. I har selvfølgelig diskuteret og drøftet en masse forskellige ting under valgkampen. Hvad har været det vigtigste for jer i forhold til jeres politiske budskaber? Altså i forhold til al den debat, der har været om Kangerlussuaq. Altså det, jeg bliver nødt til at sige, at det, der har været vores bedste
fundament her i Sisimiut, det har været Sisimiut TV, som har været utrolig aktive i forhold til at få os alle på banen og også gennemført forskellige vælgermøder og debatter. Så på den måde så har alle partierne haft god mulighed for at markere sig. Selvfølgelig kan vi snakke om den diskussion, der har været i forhold til forlængelse af eksisterende landingsbaner og også bygning af nye landingsbaner. Det har sikkert haft en vis effekt. Men når vi snakker kigger på erhvervene, så er det for det meste og primært fiskeriet, der har optaget sindene. Så i forhold til de budskaber, vi har haft, så tror jeg, at det bliver godt i den sidste ende. Hvad er dine forhåbninger i forhold til, hvor mange kandidater I får valgt ind? Det vigtigste er... At der tidligere har været meget få landstingskandidater, så at sige, der kommer fra Sisimiut-området. Og i dag kan vi jo sådan set sige, at Sisimiut er en vigtig, et vigtigt valgområde for os, fordi vi måske kan se 3-4 kandidater valgt ind til Inatsisartut. Og på den måde så kan vi altså selvfølgelig have en vis indflydelse. Vil I også ved? Tak. Ja, men tak i lige måde. Tilbage til studiet. Vi har lidt problemer med at indhente det færdige landsresultat, så derfor så vil vi offentliggøre de enkelte byresultater. Malou, skal vi lige høre lidt fra, hvor er du henne? Nu er jeg hos Atassut Valgcenter. I forhold til alkoholloven, så skal vi jo alle sammen huske på, at her ved midnat, så lukkede al udskænkning. Kai Peter Heinrich. Hvordan synes du, at det er gået her i valgkampen? Jamen, det har været udfordrende, men alligevel sjovt. Men vi har gjort, hvad vi kunne for at få vores budskaber frem til vælgerne. Har det været en travl tid? Ja, det har været rigtigt. Vi har haft rigtig travlt, men vi har også fået en hel masse ud af det. Især alle os unge, som er kommet på banen her. Og vi var lige blevet rigtig godt varmet op, da valgdagen oprandt. Hvad er din umiddelbare vurdering af valgkampen og valget? Jeg synes, det ser helt fint ud. Og når vi ser på procentdelen af de andelet, at Dasut har fået sig, så ser det positivt ud. Hvad har været det mest udfordrende for dig? Altså det, der har været det vigtigste for mig, det er sådan set at få Atassuts politiske budskaber formuleret på en måde, som alle har kunne forstå. Nu har man nu lukket her ved midnatstid for udskænkningen af alkoholiske drikke. Hvad har I tænkt jer? Jamen, vi har lejet det her lokale frem til klokken 2 i nat. Så hvis landsresultatet kommer frem tidligere, jamen så går vi. Og hvis ikke, jamen så forlader vi alligevel stedet klokken 2, fordi der skal vi altså forlade det her sted. Tilbage til studiet. Og nu skal vi fra Atassuts valgcenter til Inuit Ataqatigiit samlingshold. Sara Olsvig, formand, er kommet til valgstedet. Eller til valgcenter. Formand for Inuit Ataqatigiit holder tale i valgcenteret hos Inuit Ataqatigiit.
Nu har vi set de forskellige resultater fra byerne ude på kysten, og vi kan jo se, at det har været meget positivt. Der har været fremgang for Inuit Ataqatigiit mange, mange steder. Og det betyder jo sådan set, at vælgerne har forstået vores budskaber, og også forståelsen og opbakningen til den politik, vi har lagt for dagen, nyder opbakning. Nu er formanden endelig kommet til Inuit Ataqatigiits samlingssted, og som vi kan se, så er alle til stede glade for, at formanden holder sin tale. Formanden siger blandt andet, at arbejdet stopper ikke her ved valget. Tværtimod, det starter måske først allerede her i nat eller i morgen tidlig. Og jeg har hilst på Kim Kielsen også og givet ham hånden. Og jeg har selvfølgelig overbragt en lykønskning til Siumut-partiet fra vores kant. Sara Olsvig siger, at Sara Olsvig har talt med Siumuts formand, og det ser ud til, at de to partier er enige om, at de skal eventuelt sagtens kan fortsætte samarbejdet i en eventuel ny Naalakkersuisut-koalition. Vi har stadigvæk problemer med at få indhentet flere resultater fra kysten. Og mens vi venter på at få nogle nye tal at se på, så skal vi en tur til Sydgrønland. Hej Sigurd, du er hos Atassut i Sydgrønland i Qaqortoq. Ja, jeg står her sammen med denne søde mand. Bintiarak, tror jeg, han hedder. Og han har jo modtaget et godt valg. Bintiara, du har jo fået rigtig mange stemmer. Hvordan oplever du det? Jamen, jeg er selvfølgelig glad over at se så mange stemmer, jeg har modtaget. Jeg synes godt, at jeg kan tillade mig at sige, at de unge stemmer er blevet hørt, og at de unge vælgere er nogen, der skal have indflydelse. Jamen, vi har desværre lidt dårlig forbindelse. Vi kunne kun høre brudstykker af, hvad du sagde. Men det ser ud til, at du fortsætter din fremgang. Regner du med at blive valgt ind? Ja, det er jeg ikke helt klar over. Men vi håber da. Og vi mangler jo stadigvæk flere byresultater. Så dem kan vi jo ikke gætte noget om, men altså, vi har jo stadigvæk en masse gode forventninger og forhåbninger til. Du har åbenbart sagt noget, som har givet genlyd rundt omkring. Nu skal vi se nogle tal. Det er fra Manito. Siumut 301 stemme, og det står så i spidsen. Inuit Ataqatigiit 282, Atassut 251 stemmer, Barkhtinarak 176 stemmer. Demokraterne 150 stemmer, Nunataqitungna 61 og Samarbejdspartiet 26 stemmer. Hvad kan man tyde ud af tallene? Kobe. Det er Sivert K. Heilmann. Sivert K. Heilmanns hjemby. Han er jo Atassut. Og det har jo givet sig udslag i, at Atassut har modtaget mange stemmer.
og at Siumut er blevet rykket noget længere ned, og her kan vi se Sivert K. Heilmann Atassut, der har modtaget eller fået 205 stemmer. Nu kan man jo også se, at Hans har fået et godt valg. Tolken tilføjer, det er Hans Enoksen, der er tale om. Bakhtin Alaraks, Hans Enoksen, 144. Hvad er grunden til, at han har fået så mange stemmer? Jamen, han har været en markant kandidat under valgkampen. Og når vi tænker på den bevægelse, der er her i Midtgrønland, så er det en ny ting, vi ser her, en ny bølge måske. Nu skal vi se nogle tal fra Nanoqdalik. De er her. Siumut 341 stemmer, der har fået flest stemmer. Og en lille fremgang på 2%. Inuit Ataqatigiit 175 med en nedgang på, eller en tilbagegang på 8,4%. Demokraterne 56, Bakhtin Alaraq 52, Atassut 28, Nunatakedongnai 10 og Samarbejdspartiet 9 stemmer. Det er måske ikke så overraskende, at Siumut får et godt valg her. Er der ellers andet, man kan bemærke? Anders Olsen har fået flest personlige stemmer i Nanoqdalik med 182. Og han er jo fra sidste valgperiode medlem af Inatsisartut. Han kommer fra Nanoqdalik. Han startede i Inuit Ataqatigiit, hvor han blev valgt ind, og nu er han så blevet Siumutter i mellemtiden. Og det, man kan næsten se, at det er det samme, som Sivert K. Heilmann Atassut fik af stemmer i Manitok. Således fik vi set stemmefordelingerne i Nanoqdalik. Vi skal til Sisimiut nu, Ole P.L. Eller Petersen. Hvordan ser det ud? Jamen, jeg står i Dasseralik for at finde ud af, hvor langt man er nået i stemmeoptællingen. Det er måske lidt, det undrer måske nogen, at tallene fra Sisimiut ikke er kommet frem endnu. Og det er det, jeg lige vil spørge valglederen om, hvad grunden er til, at vi ikke kender resultatet endnu. Hvad sker der? Jamen, vi kan ikke få det til at stemme. Altså, i forhold til det, der er skrevet ned, og i forhold til de stemmer, der er blevet afgivet. Hvordan skal det forstås? Altså, kan I ikke få tallene til at stemme overens? Ja, der er altså et forskel i vores optællinger, så vi er ved at finde ud af, hvad der er sket, og hvad der er, der gør, at vi har forskellige tal. Hvornår regner med at have et konkret resultat? Jamen, vi er ved at nærme os, må vi sige. Og der er rigtig mange stemmer, der skal tælles op, og der fintælles. Og det sidste arbejde, vi sidder med, det er sådan set at få opklaret, hvor og hvordan de sidste stemmer skal placeres, og hvordan og hvorledes. Hvad er det, der er uoverensstemmelse omkring? Jamen, det er det, der er skrevet ned i forhold til de konkrete stemmesedler, der er blevet talt om. Jeg kan desværre ikke sige noget om, hvor langt vi er nået, altså, men vi er ved at have talt færdigt. Jeg har en god tak. Tilbage til Nuuk. Ja. Og vi ved jo også, at der har været fintællinger igen i Asia. Der lad os lige høre, hvordan det ser ud nu. Akalu Brandt Johansen, hvordan ser det ud? Altså, vi må jo sige, at valget jo er ved at være overstået. Vi har stadigvæk
Nå, så sidste gang I havde fat i mig, der var der en stemme, vi ikke kunne finde, og den har man fundet nu. Jamen, kan du se stemmefordelingen og hele resultatet for Asiat? Nej, det kan jeg ikke.